Kære medborger, der er så meget at sige. Der er så meget mere at sige. Der er så mange sider af livet, så mange kampe for et godt liv og lige så mange fortællinger. Det lader til, at jeg skulle have et liv, hvor jeg skulle beskæftige mig med mennesker. Beskæftige mig med dem, der har en sårbar psyke, dem, der har ondt i psyken eller i livet. Jeg har stort set brugt lige meget tid på at arbejde med mennesker, der skulle præstere deres optimale, som jeg har brugt tid på de problematikker, der er forbundet med svære og mindre svære psykologiske problemer. Jeg har brugt mit liv og mine evner på at hjælpe andre mennesker. Jeg fortryder ikke et sekund. Ikke et eneste øjeblik vil jeg være foruden. Efter mere end 50 år i psykologibranchen står jeg tilbage med oplevelsen, at jeg har kæmpet mod ugler og vejrmøller. At der uafhængig af min daglige dont sker noget fuldstændig ukontrollabelt, noget mentalitetsnedbrydende i samfundet. Det er som om, der er skabt en tankegang om, at mennesker, der har psykiske problemer, er syge. Man kan ikke være ked af det, dybt ulykkelig eller sørge gennem længere tid, uden at man får depressionsdiagnosen. Når et barn, ung eller voksen bryder sammen, når følelserne ikke mere kan kontrolleres inden for de normer, vi har udstukket for hinanden, så svigter vi. Vi svigter i den grad de mennesker, vi burde have mest omsorg for, mest kærlighed til. Vi svigter alle. Vi svigter dem lige præcis på det tidspunkt, hvor vi giver dem en diagnose. Det værste er at opleve, hvordan de fagfolk, der bryster sig med lange samfundsbetalte uddannelser, lukker øjnene og ikke mindst hjerterne. De vil ikke se det, der foregår, udelukkende fordi pilen peger på dem. De profiterer af at sygeliggøre. Det er så nemt at gøre mennesker syge, at slynge om sig med diagnoser, proppe folks munde med medicin, der dyser ned og skaber ro. Så slipper vi behandlere for at se symptomerne, angsten, smerten og uroen i øjnene. Jeg bliver så ked af det, når jeg ser højtuddannede mennesker stå frem og sige, nu drejer det sig om, at vi er sammen, at vi er et fællesskab. Og jeg tænker, ja, tanken er smuk, udsagnet fint og flot. Nu mangler jeg så bare, at de velbjergede psykiatere og psykologer, der gerne vil sælge fællesskabet, spørger sig selv. Hvor skal vi mødes? På de fine caféer, eller på shopping, eller i sommerhuset som hensynsfulde naboer? Ja, egentlig er jeg mest harm over, at jeg stort set aldrig oplever læger, psykiatere, psykologer, pædagoger og psykoterapeuter gå i clinch med vores politikere. Lige netop denne ligegyldighed er det største svigt af alle. Disse tavse fagfolk er de eneste, der har muligheden for at få vores politikere i tale. Et samfund er lige så stærkt, som det er i stand til at tage sig af sine svageste borgere. Vores politikere svigter. Hvis I, politikerne, åbnede øjnene, ville I se, at svigtet ligger lige for næsen af jer, for det er jeres egne børn, I svigter. Det er jeres befolkning, I svigter. Som politikere burde I sætte alt ind over for de mennesker, der har det sværest. I stedet sætter I kampfly ind for at dræbe. Ved I overhovedet, hvad det gør ved et følsomt menneske at vide, at de vælger at bruge milliarder på at dræbe i andre lande, i stedet for at hjælpe dem? Hvorfor står vores børn og unge ikke forrest i jeres tanker? Hvorfor skal en dødstruet, anorektisk dreng eller pige vente et halvt eller helt år på en plads, med risikoen for at dø på jeres dørmåtte? Hvorfor? Svar mig på det. Jeg ved godt, jeg ikke får et svar. Og hvis jeg gør, bliver det sikkert nok en intetsigende forklaring uden personlig stillingtagen. Som mange andre i denne branche er jeg frustreret over det, der sker, men ikke mindst over det, der ikke sker. Det er nu godt at få luft, godt at sige sine tanker. Nogle gange bliver de mere virkelige af det, så det tillader jeg mig at bruge et par minutter på her. Ved nogle af mine foredrag rundt om i landet har der været et gennemgående spørgsmål til mig. Hvad er grunden til, at så mange mistrives? Hvorfor er der så mange, der mistrives og har det psykologisk svært i vores samfund? Selvfølgelig har jeg en mening om det, men om den er rigtig, er for mig ikke så afgørende. Det er jo kun min oplevelse og mening, min sandhed og ikke sandheden. Jeg mener, at grunden til, at vi har så mange psykisk sårbare, så mange mennesker med angst og alle mulige andre problemer, skal findes i den kultur, vi har skabt. Vi har i stor grad fjernet muligheden for, at det enkelte menneske i samfundet har kontrol over sit eget liv. Der findes intet mere angstprovokerende end manglen på kontrol over eget liv, egen skæbne. Love og forordninger har kompliceret livet. Vores samfund har frataget flertallet muligheden for kontrol, forståelse og følelse for egne livsvilkår og muligheder.
Velfærdssamfundet, der skulle give muligheder, er blevet til en begrænsning for den enkelte borgers liv. Nu skal borgeren tilpasse sig bestemte kasser, have en bestemt adfærd, viden og kunden for at være en del af velfærden. Viden er magt er et gammelt ordsprog. I dag kunne man sige, at intellektet eller bestemte intelligenser har overtaget magten. Den akademiske magt har i stor grad medvirket til, at en stor del af befolkningen bliver kulturelt sårbare og dermed psykologisk sårbare. De har taget kontrollen i stedet for at give den til befolkningen. Efter min mening findes der kun én eneste vej ud af det kontrolsamfund, vi har skabt. Kun én eneste metode til at give kontrollen tilbage til det enkelte menneske. Det er enkelhed. For individets skyld er vi nødt til at gøre livet mere enkelt at håndtere. Så vi må i gang med at reducere og sortere i vores lovgivning. Den skal være enklere og mere forståelig. Så forståelig, at den enkelte borger vil kunne forsvare sig i vores retssystem uden brug af advokater. Dette burde være vores grundlovssikrede ret, som der står. Vores behandlings- og uddannelsessystem bør gøres mere enkelt og praktisk. Praktisk kunden og viden bør fylde og værdsættes i lige så høj grad som intelligens og intellektuel viden. Kan vi skabe enkelhed på disse 3 områder, lovgivning, uddannelse og behandling, vil vi få større muligheder for at kontrollere vores egne livssituationer. Vi ville hermed også fjerne en lang række af vores kulturelle sygdomme. Tak fordi du lyttede med.